skal du tage hånden ind og føle på det, der er inde i kassen. Okay. Jeg siger til dig, hvad der er inde. Du kan vælge at stole på mig, eller hvad, men der er en grankogle med noget vatrum. Okay. Skal jeg tage hånd der? Ja, er vi klar nu? Du skal bare lige vide, at man kan ikke se dig. Man kan bare se din arm. Du må godt tage hånden ind. Ja, du må godt tage den ud igen. Den blev på 90. 90? Okay, nej, 98. 98? Så må du godt vente rundt og kigge mod herinde. Ja, det er fint. Så det er godt, at du lige kommer lidt tættere på. Ja, og du kan godt sætte dig igen. Jeg siger til dig, at der er det samme i. Ja. Du må godt stikke hånden derind igen og følge. Okay, lige før hun døde, stod den på 86. Nej, jeg skal nok holde den. 86. Sådan. Okay. 86 til 90. Nej, 86. Ja, okay. 86. Du må gå ind rundt og kigge det igen. Det kommer Mads. Ja. Så er det sidste gang, du skal have hånden. Er Nicole klar? Ah, hun døde lige. Sådan. Der lever hende. Så må du godt se hånden af. Ja, 91. 91. Og så gik den langsomt ned. Det var sådan set det.